Et af de ord, som er mest brugte i dag, det hedder kommunikation. Jeg kan godt lide at finde ud af, hvor kommer et ord fra, og hvad var egentlig dets oprindelige betydning, fordi der ligger jo i hvert ord en form for energi, kraft. Og hvis man ligesom går lidt tilbage med kommunikation, så kommer det af latin communicare, og det betyder jo at gøre noget sammen. Og derfor så skal man måske til at finde tilbage til det ord, at gøre noget sammen, i stedet for, når vi kommunikerer i dag, så er det meget envejs. Det er meget et spørgsmål om konfrontation, det er meget et spørgsmål om at få ret, det er meget et spørgsmål om selviscenesættelse på de sociale platforme og medieplatforme. Så derfor et eller andet sted, så tænker jeg kunne godt tænke mig, at vi begyndte at gøre noget sammen. Og at ordet kommunikation faktisk får den betydning, det oprindelige er.